Nu vil jeg vise dig, hvordan du nemt kan bruge Simplio til at lave pop-ups eller slide ind på din WordPress hjemmeside. Jeg hedder Linda, og jeg er certificeret Simplio-ekspert og står bag Online Biz Basis, hvor jeg hjælper mine kunder med at få styr på deres Simplio-konto. Jeg er hoppet ind her på dashboardet inde i Simplio, og så går jeg op på det, der hedder marketing, og så ind på landing pages and forms. Og herinde, der kan man simpelthen lave lige så mange pop-up slide in, som man overhovedet har lyst til. Og heroppe i hjørnet, der trykker man simpelthen på Create New Embedded Form. Og så får man sådan en skabelonliste op her. Embedded, det betyder, at det er et lille kodestykke, man sætter ind på ens WordPress hjemmeside, eller ind i et tekststykke, eller hvor man nu har lyst til at sætte det. Og så bliver den her form, altså den her sign-up box, den bliver vist det sted, hvor man har sat det her lille bitte kodestykke ind. Så nu vælger jeg simpelthen en af de her skabeloner. Og så åbner den her. Og her, der kan man så redigere udseendet på den. Selvom vi har valgt en skabelon, så har du mulighed for herovre i siden at trykke på, at du faktisk kan vælge alle mulige andre skabeloner. Så de kan se ud på forskellige måder. Og her har du mulighed for også at kunne sætte et billede ind. Hvis vi nu siger her. Og det fede ved Simplio, det er, at vi har sådan en funktion heroppe, der hedder Stock Photo, hvor man simpelthen kan søge på noget, man gerne vil bruge, og så kan man finde sig et billede, der passer til ens sign-up form. Så nu har jeg valgt den her. Jeg vil også kunne vælge en anden skabelon, sådan en her for eksempel. Og så har du mulighed for at se den, hvordan den ser ud på mobil, og hvordan den ser ud på desktop. Og du har mulighed for at rette i din overskrift. Få den for 0 kroner. Du har mulighed for at skrive forskellige ting herinde. Du har også mulighed for at sætte billeder ind i selve teksten her, hvis du nu ikke vil have et baggrundsbillede. Og så er der hele sådan, hvad kan man sige, de her bokse, man afleverer sine oplysninger i. Dem kan man rette hernede. Form fields kalder man dem. Og ved at trykke på blyanten her, der kan man skrive navn i stedet for. Og jeg vælger faktisk altid det, der bare hedder navn. Og så vælger jeg, hvordan skal navn suges. Den skal være both. Det vil sige, at hvis personen skriver kun sit fornavn heroppe, så ved Simplio, at det kun er fornavnet. Hvis de derimod skriver både fornavn og efternavn, så ved Simplio også automatisk, at det både er fornavn og efternavn, der er blevet skrevet ind. Og så vælger jeg, at det her felt, det skal være required, altså at de skal udfylde det, fordi jeg vil ikke have nogen stående i mit system, som ikke har et navn. Så det er altså den måde, man retter her på. Og det samme gælder jo også det her felt hernede, og man kan også sætte alle mulige ekstra felt ind, hvis man vil have, at de skal aflevere telefonnummer, eller trykke af specielle interesser, eller sådan noget. Så kan man simpelthen bygge lige så mange, man har lyst til her. Så er der mulighed for at rette på, hvad der skal stå på knappen. Hernede under, der har du mulighed for at skrive de obligatoriske ting, man skal have stående på en sign-up form, altså at de bliver til med nyhedsbrevet, og de kan afmelde sig med et enkelt klik, og hvor at din privatlivspolitik, den kan læses henne, så der er også en linkkæde her, så man kan linke til den. Så er der mulighed for lidt længere hernede at rette på selve udseendet mere af den her. Så der er noget omkring nogle billeder, og også billeder, hvis det skal være mobilvisning, sådan så at hvis det nu synes, at det bliver skåret mærkeligt, så har man mulighed for at sætte et andet billede ind, så det passer med mobilvisning. Og så er der lidt omkring de her, hvordan ser selve boksen ud. Hvor meget kant skal der være på. Her der kan du se, at der er en meget smal kant, og der er ingen kant. Og så er der noget omkring selve de farver, som ligger. Her for eksempel knapfarven kan man gå ind og rette på. Der er, hvis man har sat sine brand colors ind, så kan man vælge direkte af dem. Der er nogle neutrale farver, og så er der herhenne, der kan man simpelthen sætte din hekskode ind på lige nøjagtigt den, der passer til det, du gerne vil have stående lige her. Den her, det er også noget omkring, hvordan skal de her knapper være.
hvordan, om den skal være firkantet eller rund eller lidt rund eller så videre. Så det er en masse sådan, muligheder for at rette på baggrundsfarver og tekstfarver og sådan noget. Så det kan man få lang tid til at gå med på at finde ud af, hvordan den skal se ud. Når man synes, man er tilfreds, så trykker man save, for det er også en god idé at gøre nogle gange undervejs, sådan så den gemmer, hvad det er, man nu har fået lavet. Så hernede, der har du så et felt, hvor man kan se, hvor mange gange er den her form så blevet vist på det sted, hvor du har sat den ind. Så der kan man simpelthen se, hvor mange visninger der er sket. Det vil man også kunne heroppe, visninger og unikke visninger, og den måler simpelthen, om det er forskellige personer, eller det er den samme person, som kommer igen. Og man kan se, hvor mange konverteringer der vil være, altså hvor mange afleverer decideret sin e-mail og sit navn af dem, der har set den. Og her vil du så få en procent regnet ud, hvor stor konverteringsraten så er på din form her. Så jeg hopper lidt længere ned, og hernede der finder du så den lille kodesnip, den hapser man lige her på den her. Og det er den, du skal sætte ind over på din internetside, der hvor du gerne vil have den stående. Man kan sætte den ind, hvis man bruger Elementor. Der er noget, der hedder header og footer, og det samme er der også i Divi. Så kan man sætte den ind i de kodestykker, hvor man gør det normalt, og så vil den simpelthen blive vist det sted, du har fundet på. Det kan også være på en enkelt side. Men det er altså sådan, man får den til at vise sig. Og hvis man ikke ønsker at vise, altså når man først har sat kodesnippet ind, så har du muligheden for heroppe at sige, om selve den her side, den skal være live eller ikke live. Så når den er slukket herinde i Simplio, når den er slået fra, så selvom kodestykket er sat ind på din WordPress hjemmeside, så vil den altså ikke vise sig. Og på den måde vil du også kunne slå den til igen og sige, at jamen nu skal den vise sig igen, hvis man har brug for, at den skal vise sig i forskellige perioder. Så det kan du styre, lige så snart kodestykket er sat ind over på Simplio, så kan du styre, eller ind over på din WordPress hjemmeside, så kan du styre den her fra Simplio. Så det var lidt om udseendet og hvad der bliver brugt hernede. Og her der er også et lille kodestykke, hvis man vælger sådan en funktion med, at der skal være en knap, der åbner den her boks, så skal man bruge det her ekstra. Men det er der hjælpeting med, hvis man trykker op på search, så kan man få hjælp til, hvordan man gør det. Og ellers er det jo noget, jeg hjælper mine kunder med at få styr på. Så har du også heroppe, hvor du kan se, hvordan den her ser ud. Så hvis jeg lige åbner en ny fane her, så skulle du gerne kunne se her nu, bum, så kom vores pop-up op, og så er der den her go away box. Så lige nu der ser det ud på den her måde, at den ligger her. Og det styrer man så herinde i indstillinger. Så hvis jeg lige trykker på indstillingerne, så for det første så kan du lige navngive den her, så du kan genkende den i forhold til, hvis du har mange forskellige forms, sådan så der er styr på, hvad der er hvad, og hvad der hører til hvad. Og hernede, der kan du så vælge, hvordan skal den her form så vise sig. Det der hedder inline, det er, hvis man for eksempel, det kan jeg prøve at vise herover. Inline betyder, ligesom jeg har på min hjemmeside, at min boks ligger tilgængelig hele tiden. Så det har jeg skrevet på min WordPress hjemmeside inde i Divi, men denne her boks, den kommer, som du også kan se hernede, har jeg sat et lille logo på, den kommer over fra Simplio, så den er simpelthen en embedded form, der er bygget over i Simplio, og så har jeg sat kodestykket ind her nede i min footer, så den bliver vist på alle mine sider inde i WordPress hjemmesiden. Nu se, hvis vi lige går til en anden side, så vil den også ligge hernede. Og den kan man jo lægge ind på alle mulige forskellige sider, hvor man har lyst til. Så man kan også vælge at have forskellige på forskellige sider, sådan så man ved, hvad er det for nogen, der åbner på de respektive steder. Så det er sådan det, der hedder inline, altså at den ligger fast på siden og er vist hele tiden. Så har man det, der hedder module. Det var den, du så lige før, som er det her med, at den kommer op sådan her midt på skærmen. Og så har man det, der hedder en slide-in. Hvis jeg lige går ned i bunden her, så kan vi lige trykke save, og så kan vi lige genopfriske den her. Og så kan du se, hvad en slide-in, der kan du se, den kom op her nede fra bunden af. Nede fra bunden, og der har du så muligheden for her under settings, at vælge, om den skal slide ind fra bunden, eller den skal slide ind fra den højre side. Så det er også noget, man kan stille her. Nu går jeg lige tilbage til module. Du har den template, du har valgt, og så er der hernede restrictions.
i forhold til, hvordan den skal vises, altså restriktioner på, hvordan den skal vises. Der kan du vælge, om det skal kun være på desktop, eller det skal kun være på mobil, eller om det skal være på både mobil og desktop, at den bliver vist. Så er der noget omkring, hvor lang tid skal de vente, for at den vises til den samme person igen. Der er også, hvor mange gange den skal vises til den samme person igen. Og generelt så er det sådan, at folk siger sådan, jeg vil helst ikke være for irriterende. Men der er ikke noget at komme efter på den måde, at det allermest konverterende værktøj til at få folks e-mailadresser på en hjemmeside, det er de her pop-ups. Så jeg plejer faktisk at sige, at den skal vente 1 dag, og at den skal vises uendeligt til de personer, der kommer ind på min hjemmeside. Og ja, det kan godt være, at det er lidt irriterende en gang imellem, men så meget er man altså heller ikke inde på hjemmesiden, at man falder død om af at se en pop-up. Men det kan godt være, at man skal arbejde lidt på, hvordan det føles inde i kroppen at være sådan en, nu er jeg jo sådan en, der generer folk. Men nu altså ikke. Og så kan man vælge den her knap hernede, der hedder Hide from Known Contacts, så hvis det er sådan, at vi allerede kender den her persons e-mailadresse ud fra deres IP-adresse osv., så vil den ikke vise sig for de personer. Den, der vil synes, det er allermest irriterende med dem her, det er formentlig dig selv, fordi det er dig, der kommer allermest ind på din hjemmeside. Så er der den her nede, Conversion Action, det vil sige, hvad skal der ske, når folk de putter deres e-mailadresse ind i den her form. Der kan man opte ind til en liste, det vil sige, at man kan blive skrevet op på en af dine lister, og det er dem hernede. Så det kunne for eksempel være din nyhedsbrevsliste, eller en af de freebie-lister, du har lavet. Og jeg anbefaler altid, at man laver en liste til hver af sine freebies, eller hvis man holder et webinar, eller hvis man afleverer en e-bog eller et eller andet, så lav en til hver af dem, og så få selve listen til at ligesom at pulje sig sammen op på hovednyhedsbrevslisten. Så jeg anbefaler faktisk ikke, at man sætter de her forms fast på nyhedsbrevslisten, medmindre man som mig har gjort det, at man bare har sat sådan en her kedelig en, hvor jeg ikke afleverer noget andet end at komme med på nyhedsbrevet, så bliver de bare puttet direkte på nyhedsbrevet, så får de faktisk ikke flere, før jeg sender nyhedsbrev ud. Så jeg plejer at bruge det der med at tage en bestemt liste hernede. Man kan også vælge, at den skal simpelthen lave sådan en knap, hvor man bliver sendt videre til et af de produkter, man har på hylden inde i Simpleo. Man kan også vælge en URL-adresse, som er helt bestemt, hvis de nu skal hen til en Facebook-gruppe. Så kan man sætte linket ind til den på sin pop-up, eller man kan også bare få den til at vise sig med et billede af, her brug den her kode til dit næste køb, uden at den har en eller anden funktion, men at det bare er noget, der bliver vist på siden. Så der er lidt forskellige muligheder, men det her det er den mest normale, man bruger. Så er der, hvad skal der ske efter folk, de ligesom har afleveret deres e-mailadresse? Og her der står der så, jamen den vil så følge det, vi har indstillet på den liste, de kommer ind på. Så hvis man allerede har besluttet, at de skal have for eksempel et Tripwire-tilbud, efter man signer sig op på den her freebie-liste, så vil jeg sætte den til, at den skal stå til at vælge det, der nu sker efter listen. Men man kan også vælge hernede og sige, jamen der skal ikke ske det samme, som der plejer på den her liste, og så kan man skrive noget andet hernede, som vil ske efter listen. Så er der, hvornår skal den her så vise sig, og der har vi det, der hedder trigger, og det vil sige, at det er ved page load, altså det vil sige lige så snart, at siden den er indlæst, så bliver den vist, eller det kan være, når man er ved at lukke siden, så lige så snart man går op på krydset heroppe i hjørnet, så vil den blive vist, eller det kan være så mange procent ned ad siden. Har du scrollet, så bliver den vist. Det kan også være et bestemt tid, efter man har været inde på siden, du også kan indstille. Og så kan det være det her med en manual trigger, som jeg viste med, at man har en knap, hvor man trykker på, og så kommer den frem. Jeg kan meget godt lide enten exit eller time, og så sætte den til de her 5-10% efter man har været inde på siden. Og så er der den her lille funktion, der hedder teaser mode. Det er den her over. Hernede der kan du se, hvis jeg lige går på forsiden en gang, så er det lidt nemmere at se måske. Hernede i hjørnet, der er sådan en lille boks, og hvis man trykker på den, så kommer min pop-up op på min hjemmeside. Hvis jeg trykker nej tak, så ligger den sig igen hernede. Så det hernede, det er det, man kalder et teaser mode. Og det er simpelthen, hvor man prøver at sige et eller andet, som folk kunne være interesseret i, sådan, så når de bare trykker den her væk, så forsvinder den ikke helt væk, så har man muligheden for ligesom at kalde den tilbage igen. Så det har man mulighed for at skrive noget omkring her.
Og så har man også mulighed for her, hvis det nu er noget, man kører en kampagne på en bestemt periode, som slutter en tilmelding til et webinar eller sådan noget lignende, så kan man simpelthen sige, hvilken dato skal den her ikke længere være live mere, altså den slukker helt automatisk. Så det kan man sætte ind på det her sted. Og ja, det er sådan gennemgående, man kan også få nogle ekstra avancerede ting til, men det er sådan gennemgående af, hvordan det er, at den her pop-up slide in virker inde i Simplio. Så der er masser at lege med i forhold til, hvordan man vil bruge det, og hvad man vil lave med de her. Så det er egentlig bare at slå sig løs i forhold til at prøve de her ting af. Og hvis man nu har lavet en rigtig god en, og man tænker, nu skal jeg lave en ny en, så har man lige heroppe i hjørnet en mulighed for at lave en dublet af den her, sådan så man ikke skal starte helt forfra med sit design, hvis man jo allerede ved, hvad det er for nogle designting, man bare lige vil rette lidt på den, fordi man vil teste noget andet. Så det er der også mulighed for nemt at gøre, og man kan selvfølgelig også slette den, hvis man ikke har brug for den mere. Og den her lille dims heroppe, Reset State, den bliver, når man nu er færdig med at rette og gøre ved, lige inden man sender den i luft, eller lige når man har sendt den i luften, når man er færdig med at rette på den, så plejer jeg lige at gå ind og sige, fordi så tæller den jo en masse gange, den har set mig. Så går jeg lige ind og resetter state her, så den kommer i 0, så der ikke er nogen visninger, og så kan jeg derfra sige, hvor mange er det rent faktisk, der kommer ind og ser min pop-up på min hjemmeside. Så det håber jeg gav dig et meget godt indblik i, hvordan man kan bruge de her pop-ups på en WordPress hjemmeside eller en Simpleos hjemmeside heroppe, som ligger her, kan de selvfølgelig også sættes ind på. Så hvis du har brug for hjælp, skriv til mig, gå ind på min hjemmeside, book en forsamtale. Jeg står i hvert fald til rådighed til at hjælpe dig, hvis der er noget af det her, der driller dig.